bruger jeg naturen undervejs, forstået på den måde, at den rute, som vi går igennem, i sig selv giver noget inspiration og nogle metaforer. Altså man kan gå over et vandløb, man kan bestige en top, man kan kigge ud over vandet, gå igennem et tæt stykke skov. Og der bruger jeg faktisk de elementer, der er på ruten. Tiden, det døgn, opleves som uendelig meget mere tid, så det giver også en mulighed for faktisk for lederne at få nogle erkendelser omkring, hvad er det for et refleksionsrum, de har behov for at skabe omkring sig selv efterfølgende. Og tit så er det noget med at være i ro og stilhed, fordi ledernes hverdag er så utrolig kompleks og krævende. Samlet op, sådan helt dernede fra, hvad var det egentlig? Hvad var de væsentlige refleksioner? Hvad var de væsentlige iagttagelser, jeg gjorde mig i går? Den her ledervandring var anderledes. Det var ude i naturen. Vi kendte ikke, kan man sige, forløbet. Og det er egentlig bygget på os selv, uden at have en masse værktøjer eller redskaber eller teorier eller noget med alene, kan man sige, en sten og en sort bog og så vores ben. Så jeg synes faktisk, det er både, kan man sige, stilhed og gå i stilhed, hvad er fællesskab og hvad er en frihed til at tænke de her ting. Det er faktisk det, der har givet mig allermest. Da vi startede med at gå, hvor vi skulle ligesom bruge, kan man sige, vandringen og kigge på naturen. Det med, når jeg sætter fokus på noget, kiggede ned, så kunne jeg koncentrere mig 1 til 2 ting. Men hvis jeg kiggede op og langt, så kunne jeg danne mig overblik. Og oplevelsen kommer i, at jeg tænker på i hverdagen, når jeg sidder på kontoret, så har jeg jo ikke mulighed for at kigge langt. Og jeg synes, vores snak generelt set i ledergrupper er for sjældent tid til egen refleksion. Min oplevelse går på, jeg tror, at hverdagen gør, at vi simpelthen ikke kan kigge langt. Vi har vores væg, så stopper det egentlig der, så er vi ikke mulighed for at tænke stort i de lokaler, vi er i dagligdagen. Skal vi ud i naturen for at få det. Jeg har bygget på noget bestå, og så har jeg måske skabt et eller andet, som jeg godt er viden om, at ikke bevare i evighed, fordi så solidt er det måske i virkeligheden ikke, når først der kommer lidt bølgevand. Og så tog jeg en sten længere ned på stranden. Det vi skulle slå af med var at lave en varte. Opgaven jeg skulle finde på 3 læringer fra turen. Og det udmøntede sig i, at jeg skulle tænke 3 tanker om, sige hvad var det vigtigste, hvad er det første skridt, og hvad er det nemmeste skridt. Og det prøvede jeg faktisk, og det blev faktisk hos mig til 3 søjler, hvor andre fik lavet 1 søjle, men jeg kunne se, at der var nogle step, jeg skulle tage. Og det var faktisk meget godt at kunne materialisere det og sige, det var det ene sten. Og prøve at sige, hvad er det for nogle holdninger, der skal tage til. Der er mange ting, jeg kan tage med hjem fra døgnet her, vi har været igennem. Stenen som en af forankringen, som er ankringen i mange situationer, vil faktisk følge mig, og jeg tror, jeg vil ved med at huske tilbage på den. Og det jeg har gjort, det er, at jeg har reflekteret over nogle af de største læringer, jeg har. Det vil sige, hvor jeg er unik hele tiden, holde fast på det. Det med at kunne kombinere stilhed, fællesskab og frihed, altså for vandringen, tror jeg giver mig rigtig meget. Og så det med, at jeg tror, jeg skal ud og bruge naturen noget mere, når jeg skal tænke store tanker. Altså i forhold til at være for snæversynet og tænke bestående løsninger, rummet lukker egentlig af for de brede perspektiver.